Hej, jomfru. Så blev det december måned, og glædelig jul. Det her, det er en generel læsning for, jomfru, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn for nogle måneder, der vil de resonere bedre på dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, fordi jeg har jo selvfølgelig trukket en masse kort til dig. Det første kort, du har fået, det er det her kort, der har vi i Narren. Og Narren kommer med nye chancer, nye begyndelser. Så det er altså på tide, at du skal kaste dig ud i nogle nye projekter, uden at tænke så meget over, om det kommer til at gå godt, eller om det ikke kommer til at gå så godt. Vi har stjernerne på kinderne, og når vi har en stjerne, så må vi ønske. Så hvad er det egentlig, du ønsker at opnå? Ønsker du at blive mere modig, apropos at tage chancer? Ønsker du at bryde nogle grænser? Ønsker du at komme af med nogle af de her begrænsninger, som du har været i før? Så er det december måned, at du at en helt ny verden åbner sig for dig. Vi har regnbuen, og for enden af regnbuen, der er der en pose penge. Så hvis du spiller lotto, eller køber skrabbelodder, eller på anden vis spiller, så er der altså en mulighed for at vinde en lille sum penge. Vi har altså også den her guitar-banjo-ting. Og det er symbol på, at du skal huske at lytte til en masse musik her i december måned, fordi det vil altså hjælpe dig til at blive grounded, det vil hjælpe dig til at blive modig, og det vil hjælpe dig til at komme ud af dit hoved, så du ikke tænker så meget over tingene. Vi har de grønne farver, og grøn er symbol på håb, og ved, at december måned, der lysner situationen sig i den grad for dig. Men det har også været en svær tid, for det næste kort, du har fået, det er 8, 9 svær. Og 9 svær, det er, hvis jeg tager kortet helt tæt på, så kan du se en kvinde, som er fyldt med edderkopper og slanger, og hun sidder i den her cirkel af svær. Hun er angst, så der er altså virkelig tankemylder for øverste etage for dig i den her måned, kære jomfru. Og det er ligesom om, at alle de her luftkasteller, de bare bliver større og større og større. Det er svært at komme ud af dit hoved og rent faktisk få foretaget noget. Når vi har de 9 svær, så er vi handlingslammet. Vi har svært ved at komme ud over stepperne. Vi altså, apropos det her kort, vi har så svært ved at tage en chance. Vi har så svært ved at gøre noget nyt, fordi vi sidder fast. Vi er i angst, vi er i alarmberedskab, vi er forberedt på det værste. Og vi er ikke engang i en tilstand, hvor vi kan, hvor vi formår at se os selv i øjnene, fordi det er simpelthen for smerteligt på det her stadie. Din december måned starter altså lidt træt. Det er lidt svært at være dig. Og netop fordi du arbejder så meget med dig selv, og du gerne vil ud over stepperne, du vil gerne gøre noget andet, du vil gerne gøre noget nyt, men du kæmper med den her kamp inde i dig. Hvordan slipper du den her angst? Angsten for, at der skal ske noget nyt. Angsten for et nyt forhold. Angsten for et nyt arbejde. Angsten for en ny arbejdsprojekt. Det kan også være for at komme ud og flyve, for at komme ud og rejse, men der er i hvert fald det nye, som der venter dig, det har du altså lidt modstand på. Du vil gerne, men du ved ikke, hvordan du skal slippe den her mur, den her kontrol. Når det så er sagt, så har jeg altså også sagt det værste.
kære jomfru. Og det næste kort, du har fået, det er to mønter. Prøv lige at se en forandring. Så du tager altså et valg. Du tager et valg, et bevidst valg om, at nu skal der ske noget andet. For tingene har ligesom kørt i ring for dig. Tingene har ligesom været the never ending story. Og du er ligesom nødt til at kaste dig ud i noget nyt for at bryde de her begrænsninger, for at bryde de her mønstre, som du har. Når vi har mønter, så jonglerer vi altså i vores beslutningstagen. Så der er altså en beslutning, der skal træffes omkring den økonomiske, din økonomiske situation. Når vi træffer et valg, så for at sige A, så er vi også nødt til at sige B. Så når du siger ja til noget, så kommer du automatisk til at sige nej til noget andet. Og det skal du altså også gøre op med her i december måned. Men jeg ser det altså som en måned, hvor du frigør dig fra giftige relationer. Vi har slangerne heroppe omkring håndledene, og det har han altså fuldstændig, han har kontrol over de her slanger. Så der er altså de her giftige relationer, de her ting, som er svært for dig, de her oplevelser, som du står over for, de er altså ikke mere farlige, end du har kontrollen over situationen. Og så har vi, hvis vi tager kortet helt tæt på, så kan du ud fra næsen se, hvordan der nærmest vokser de her grene som er pinde, eller hvad kan man sige, det er ligesom symbol på den her vækst, der sker inde i dig. Du udvikler dig i den grad. Og du skal altså være særlig opmærksom på dit åndedræt, og særligt fra næsen af. Husk du lige at få trukket vejret ordentligt, altså, og får du også, kommer du af med den her luft igen? Fordi der er virkelig knald på i december måned, du har travlt. Du er altså, du går fra en periode, hvor du næsten har været depressiv, deprimeret, ked af det, frustreret, været nedtrykt i en længere periode på grund af alt det her tankemylder, til at nu løsner, altså du tager en beslutning om, nu skal der ske noget nyt, nu vil du åbne dig mod de her nye begyndelser, primært i forhold til din arbejdssituation eller økonomiske situation, kommer der altså til at være mere balance, men det kræver, at du tager den her beslutning om, at nu skal der ske noget nyt, fordi tingene ligesom har kørt i ring for dig. Og så har vi har bjerget heroppe, som ligesom er i modsat situation, eller det er på hovedet, og bjerget sender ligesom en hel masse lyn ned i de her mønter, så tingene kommer altså virkelig til at snu gnister for dig, det kommer virkelig til at gå stærkt. Det er nærmest som om, at du vågner den ene dag, tager beslutninger om, nu skal der fandme ske noget nyt, og så vender hele bøtten 180 grader, så fra at tingene har været surt og træt og været svært at komme videre, så begynder det altså virkelig at blive sjovt, fordi mønternes konge, han kommer altså og hjælper dig med at få bundet de her knuder og få fæstnet den her sofa, så den ikke flyver til vejrs. Vi har ankeret, så du får ligesom sat dit anker i det her projekt, i den her nye begyndelse, i det her i den her nye periode, som du træder ind i. Vi har de grønne farver hernede, og grøn er symbol på håb. Så du begynder altså virkelig at blive håbefuld, og du begynder at kunne se lyset for enden af tunnelen, og du begynder at kunne mærke, hvordan det spirer ind i dig, hvordan den her glæde, den kommer frem, og hvordan at hele den her livslyst, den kommer tilbage. Og så har vi altså, jeg ved ikke om du kan fornemme, at hernede, der har vi vandet, og vi har alle de her cirkler fra mønten af, og cirkler, og særligt når der er mange cirkler, er symbol på de her cykluser, som du får afsluttet. Så den her periode,
hvor du i den grad har været i din, i dit hoved, i dine tanker, den er altså ved at, at ebbe ud, og nu begynder der altså at være en afslutning for de her på de her cykluser, så noget nyt kan begynde. Og hvad har vi ellers? Vi har altså også et stort træ heromme, og når vi har træer symboliserer at være grounded og have jordforbindelse. Og det her med også at være realistisk, så du bliver altså også mere realistisk i dine tanker, du bliver mere konkret, og jo mere konkret du er, jo nemmere er det at hente den store gevinst ind til din virksomhed, til til dit privatliv, skulle jeg til at sige, til at have lidt ekstra og gøre godt med. vi har skyen her for oven. Og det er ligesom om, at det regner ned på mønten, så det regner med guld. Der kommer altså til at være lidt ekstra at gøre godt med her i december måned. Jeg har lyst til at sige til dig, at du får virkelig fangsten, altså kastet dit anker. Du får den grad jordforbindelse her i december måned. Så vid, at selvom det starter lidt træt i december måned, så tegner det altså rigtig godt for dig, kære jomfru. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig, og det første kort, du har fået, det er at gå fremad, gør dig klar til positiv forandring. Så vid, ved at december måned virkelig er måneden, hvor tingene kommer til at ske for dig. Delfinen, vær ubekymret og glad, og når vi har vand i følelser, så simpelthen kom ud og have det lidt sjovt. Husk at slå dig lidt til tynden, skulle jeg til at sige, her i december måned, for du trænger altså i den grad til at have det sjovt. Så sæt dig selv op på den her piedestal, fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, for du er ikke mindre end fantastisk. Oplysning, søg åndelig vækst, så virkelig også fokusere på, hvordan du har det. Hvis du bliver ked af det, så mærk efter, hvorfor er det, du bliver ked af det. Træk lige stikket, få mediteret, eller malet et billede, eller gået en lang tur, så du kan få noget frisk luft og få blæst de her tanker på plads, så du ikke havner i det samme tankemøller, som du er i her. Nu sidder jeg og smider med kortene. Så har du fået lederskab, og lederskab handler om, at du skal tage lederskab over dit liv. Du skal sætte dig selv forrest i køen og være den her løve. Og hvis livet er hårdt mod dig, så skal du væse. Du skal simpelthen vise dine tænder. Du skal fortælle, vise verden, hvor stærk du er. Men du skal ikke gå i krig. Altså, du skal bare kæmpe din sag. Og vi har kjolen, som består af alle de her blomster, og blomster, det er udvikling. Så ved, at du virkelig er på vej, og du shiner i den grad her i december måned. Jeg har trukket en krystal til dig, som du kan styrke dig på her i december måned, og du har fået en tanzanit. Klar til at elske igen. Du healede nok fra fortiden til nu at åbne dit hjerte for en ny kærlighed. Jamen, der er jo ikke et øje tørt. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad. Jeg ønsker dig og din familie en helt igennem fantastisk måned. Klik på besked hernede i hjørnet, hvis du ønsker at få en læsning, så finder vi ud af det. Og ellers så ses vi i januar til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej!